I faderens og i søndens og i Helligåndens navn, kære brødre og søstre i Kristus. Dagen i dag er viet til korset. Vi kalder den for det hellige kors søndag. Og vi undrer os. Vi undrer os endnu en gang over det ubegribelige, at korset, det er det jo lidelsens og dødens instrument, at det er blevet os et sejrens tegn, er blevet os et våben imod alle modstandere. Og derfor lyder ordene, som umiddelbart forekommer os helt paradoksale, når vi i dagens troparion anråber Gud og synger: giv dine troende sejr over modstanderne og bevar dit herrevælde ved dit kors. Sejr over modstanderne. Men hvem er de modstanderne? Ja, det er denne verdens fyrste og hans tropper. Det er dem, som al magt søger at holde os borte fra Kristus, borte fra hans frelsende veje. Modstanderne, det er dem, der gør deres bedste for at indgyde os dovenskabens, modløshedens, magtlystens og den tomme snaks ånd. Hele den tilgang til livet, som den hellige Efraim Syren indtrængende advarer os imod i den bøn, som vi dagligt beder gennem hele fastetiden. For som vi har hørt det, dovenskaben. Ja, dovenskaben, det er den sære apati, den passivitet, der trækker os nedad og bestandigt søger at bilde os ind, søger at overbevise os om, at ingen som helst forandring, ingen bedring er mulig. Dovenskaben, den har sin rod i den dybt liggende kynisme, som giver det samme opgivende, nedslående, monotone svar på enhver opfordring til åndelig kamp. Svaret hedder: hvad skal det nytte? Hvad skal det nytte, dovenskaben? Og ligegyldigheden, ja, den er uløseligt knyttet til modløsheden. Og modløsheden, den er livsfarlig. For den er ligesom sjælens selvmord. Vi kender alle til, at det indimellem kan synes vanskeligt, kan synes svært at holde modet op. Og så intensiverer vi bønden til Gud om at og giver styrke og mod. Så vender vi os til Kristus i dyb fortvivlelse, i forfærdelse over os selv, og bønfalder ham om at fri os fra alle onde begæringer, som rumsterer inde i os. Lige meget hvor galt det står til med os, så påkalder vi: Herren, forbarm dig over mig, synder. Men hvis jeg først helt og fuldt er behersket og overvundet af modløsheden, ja, så er jeg fuldstændig ude af stand til at se noget lys, ude af stand til blot at længes efter lys, og så truer mørket med at opsluge mig helt. Og det er baggrunden for bøndens indtrængende alvor, Efraim Syrens bønds indtrængende alvor: fri mig fra modløshedens ånd. Og modstanderen, det er først og sidst den stolthedens ånd. Den ånd, som vi beder Gud om at befri os fra, når vi med Efraim siger: lad mig se mine egne forsyndelser og ikke dømme min bror. For stoltheden, den er selve kilden til al synd. Stoltheden kommer direkte fra helvede. Og først når jeg med Guds hjælp i sandhed afstår fra at dømme min bror. Først da, og afstår ikke blot med fromme og udvendige ord, men i hjertets inderste skjul afstår fra at dømme. Først da er stoltheden, den sidste fjende, endegyldigt overvundet inden i mig, og først da kan mørket ikke længere få magt over mig. Modstanderne, ja, de er talrige. Legion er mit navn, husker vi den besatte.
I gadarenernes egen svarer Kristus, legion er mit navn. I ser det for os, ikke sandt? En talrig skare krigsfolk med sænkede skjolde og løftede svær, der går til angreb på os. Og blandt de mange angriber, så genkender vi også den selvhævdelsens ånd, som får mig til at snakke flertallet efter munden, får mig til at hyle med de ulve, jeg er iblandt. Denne vilden være tilpas, som så ofte får mig til at bagatellisere, får mig til at bortforklare, eller får mig til ligefrem at skamme mig over, at jeg hører Kristus til. Men den, der skammer sig over mig, sådan siger Kristus i dagens læsning, som vi netop har hørt, den, der skammer sig over mig, ham skal menneskesønnen skamme sig over, når han kommer i sin herlighed. Når dovenskab, modløshed og stolthed til sammen truer med at tage magten over os, netop der er det, at vi vender os til Kristus med bøndens ord, bevar og velsign dit herrevælde med dit kors. Og når vi gribes af uro, og det gør vi ofte, for alle disse fjendtlige kræfter, de skaber forvirring og angst inden i os, ja, netop der er det, at vi anråber Kristus med bøndens fulde kraft. Frels, Herre, dit folk og velsign dine arvedele. Frels os, Herre, for selv magter vi det ikke. For vished, med troens vished, om Gud, om Herrens sejr over alle onde magter, så synger vi i dag om Kristi uovervindelige kors, som fredens våben. Og med det troens kvantespring, som gør det ufattelige fatteligt, og som lader os se, at for Gud er det umulige muligt. Med det spring, så knytter vi korset til vor Herre Gud og Frelser Jesu Kristi opstandelse. Med hymnen, som vi sang, vi bøjer os for dit kors, Herre, og din hellige opstandelse, lovsynger vi. Korset er vejen til frelse og opstandelse. Ikke én mulig vej, men vejen, den eneste vej, for der er ingen anden, og der er heller ingen vej udenom. Og derfor siger Kristus til os, til hver enkelt af os, hvis nogen vil følge mig, skal han tage sit kors op. Det er jo hårrejsende, det er forfærdende ord, tage sit kors op. Den, der ikke forfærdes over at høre det, kan knap nok have hørt rigtigt efter. For vi søger instinktivt det stik modsatte. Vi søger af al magt at undgå korset. Vi søger at unddrage os lidelsens og dødens vej. Vi klynger os til, at der må der være andre udveje. Der må være veje udenom Kristus veje, af hvilke vi kan frelse os selv. Men Kristus, ja, han siger det tydeligt til os, som vi har hørt det også i dag. Den, der vil frelse sit liv, skal miste det. Men den, som mister sit liv på grund af mig, skal frelse det. Det er stærke, og det er chokerende, oprørende ord, og vi kan være fristet til at svare, som disciplene gør et andet sted, som vi hører i Johannes evangeliet, hvor de svarer, det er hård tale. Hvem kan holde ud og høre på den? Og vi husker, hvad der så videre skete. Af den grund trak mange af de hans disciple sig tilbage og vandrede ikke mere med ham. Men lige meget hvor urokkelig, lige meget hvor klippefast vores stilling i denne verden måtte forekomme os, lige meget hvor vanskeligt vi har ved at forestille os, at vi skulle miste det, som vi har, så er det alligevel sådan, at alt det, alt der skal forsvinde og blive til intet. Lad os mærke os Kristi ord. Om jeg så vinder den hele verden, så gavner det mig ikke det mindste, hvis det sker på bekostning af min sjæl, på bekostning af mit liv. Vores valg, brødre og søstre, gælder liv eller død. Ingen kan tjene to herrer. Ingen kan tjene to herrer. Lad os da vælge,
vejen, sandheden, lad os vælge livet. I kirken sætter vi vores håb til Kristus alene, for vi ved med troens vished, at han alene kan vinde os frelse og evigt liv. Lad os derfor ikke skamme os. Lad os ikke skamme os over Kristus, men lad os tværtimod med glæde føre hans hellige navn i al vores færden igennem det liv. Som sagt, det er ikke let. Det er ikke let, men det, som er umuligt for mennesker, det er muligt for Gud. Lad os derfor, brødre og søstre, lad os holde os tæt til Kristus, for han er vores eneste lys. Alt det andet, som et øjeblik flammer op, det er midlertidigt. Det skal aldrig slukkes, det skal aldrig blive til intet. Men Kristus er den samme i går, i dag og i morgen og til evig tid. Og han lover os, at der er nogle af dem, der står her, der ikke kan smage døden, før de ser, at Guds rige er kommet med kraft. Ham være lov og pris til evig tid. Amen. Amen.